Jamen, jeg vil bare enormt gerne øh, stille op til DM i fitness. Jamen, det er svært at beskrive, hvorfor man kan være passioneret om noget, men det kan godt være, at man er glad for ting i sit liv, men det er en helt speciel fornemmelse at prøve at have det der, at man har en passion med et mål, der er så tæt på, at man får afklaring på, om det, man har kæmpet for i lang tid, at det, hvis man træner op til noget, for eksempel DM der, så er det bare en enorm motivation og stressfaktor på en gang, det at man får at vide på en dag der, om det går nok det, man har lavet. Det er super fedt, og det gør, at man er enormt spændt, og man er oppe på mærkerne hele tiden. Det giver bare et eller andet, som ikke kan beskrives. Det gør sgu, man kæmper lidt mere. Det gør, at man giver lige lidt ekstra. Så er det da godt nok den, at man kan træne videre bagefter, og man jo selvfølgelig har gjort sådan en overvejelse, inden man melder sig til. Men det er en helt speciel fornemmelse, det der med, at man bruger så meget energi på noget, og så lige pludselig, så er det sgu der, man bare skal stå topklar, og hvis man ikke gør, så taber man jo. Så simpelthen det er en underlig fornemmelse. Det gør sgu, at man har nogle sommerfugler i maven. Og hvis man ikke har det, så betyder det jo bestemt heller ikke nok for en. Så kunne man jo ligesom. Jamen, jeg har altid interesseret mig for træning lige så lang tid, jeg kan huske. Jeg interesserer mig bestemt ikke for sport, sådan en helhed. Jeg har altid selv været super elendig til næsten alt andet sport. Jeg kan huske, dengang jeg var teenager, jeg var simpelthen elendig til fodbold og håndbold og hvad der nu ellers var muligheder. Og det er jeg så vidt sådan set stadigvæk. Jeg har ikke prøvet, men sport generelt interesserer mig ikke ret meget. Jeg interesserer mig selvfølgelig for, hvordan det går sådan med diverse mennesker på eliteplan. Men ellers så interesserer mig det sådan set ikke. Så jeg interesserer mig for bodybuilding, jeg interesserer mig for fitness. Men eftersom at i Danmark i hvert fald er det en meget lille kultur, så er det jo begrænset. Så skal man være rimelig opsøgende selv på internettet. Så jeg sidder ikke klinget til fjernsynet, hvis der bliver sendt et eller andet tilfældigt. Sport, det siger mig ingenting. Jeg startede med at træne. Jeg tror, at jeg har trænet i motionscenteret snart 11 år, sådan on and off, med forskellige mål. Og jeg har altid syntes, det var en super fed fornemmelse at komme i motionscenteret, og jeg har altid været fascineret af håndvægten og sådan noget. Jeg er jo ikke den største fyr i verden, men jeg har altid følt, at jeg har haft kontrol over det, jeg lavede, og det faldt mig naturligt. Så det er jo klart, at man bliver hængende, når der er noget, man godt kan lide. Så jeg føler mig i hvert fald hjemme, når jeg er i et motionscenter, og jeg har jo været så heldig, at jeg har trænet nogle fantastiske steder, hvor der har været nogle medlemmer, der har været socialt interesseret i at være der også, som har gjort det, har været nogle fantastiske steder at træne, hvor man ikke har følt sig udenfor, fordi man var ny, og man har kunne dele viden og få ny viden. Det betyder også enormt meget. Og det er også noget, det jeg prøver at give videre, når jeg sådan ligesom får lov til det andre. Så kan jeg godt lide at gå op i og fortælle folk, hvorfor jeg gør, som jeg gør, og hvad jeg sådan ligesom mener, at den er grunden til. Så har jeg selvfølgelig fået en anden indgangsvinkel på tingene i kraft af mine uddannelser. Også for det betyder meget for med kosten, at man holder en rimelig god linje der. Men i bund og grund, så mener jeg også, at nogle gange der skal man bare prøve sig lidt frem og gøre det, som man selv føler. Fordi man kan læse sig blind, men man skal bare prøve sig lidt frem en gang imellem. Og det tager bare lang tid. Det er nok også noget af det, jeg er så fascineret ved den her sport. Det er, at det kan godt være, at man kan printe diverse programmer ud på internettet, men det er sgu ikke sikkert, at de fungerer ordentligt på en.
man skal nogle gange tage sådan tid til at lære, hvordan ens egen krop reagerer. Og det er sgu pisse træls, og det er surt. Men hvis det er nemt, så gør alle folk det. Jamen altså, min hovedfornemmelse er i hvert fald, at lige meget hvad andet resultat det kommer til at gå, så stiller jeg i hvert fald op igen til DM næste år. Ingen tvivl om, at jeg også har lært en del af at være på diæt, og jeg har jo fundet ud af, at det bestemt ikke er så nemt, som jeg har regnet med. Jeg synes ikke, jeg har dog et problem med, at jeg sådan har været specielt sulten. Sådan. Jeg har da godt, jo selvfølgelig har jeg været sulten, men jeg tænkte, det er bare sådan en kilo og sådan det. Men det er sådan set ikke så nemt, og man bliver også både sådan en lille smule forfængelig også, fordi at jamen altså, nu er der 16 dage tilbage, og jeg har tabt 11 kilo. Så jeg vejer jo 77, 78, det er der efter meget vand, jeg har drukket. Og det har jeg jo altså ikke gjort i rigtig mange år ellers, så det synes jeg, det er lidt. Så jeg er sgu en lille splejs. Og det går da også lidt ud over stoltheden på et eller andet punkt. Selvom nok lyder lidt underligt, fordi det betyder, at så er der en masse andet af de kilo, jeg har haft, der er fedt, men når jeg lukker øjnene, så ser jeg jo også en bodybuilder, men jeg er fitnessatlet, og det er noget af det, jeg skal huske. Det er, at man dømmer anderledes i fitness. Man dømmer efter symmetrien og proportionerne, ikke efter massen. Og tager gudskelov for det, fordi ellers så havde jeg det godt nok et problem. Men i løbet af diæten har jeg gjort mig masser af overvejelser om min kommende off-season, at jeg vil prøve at strukturere min træning betydeligt mere og prøve at føre noget log. Og så vil jeg, i stedet for at jeg før bare kørte sådan de antal reps, som lige passer mig på dagen, så vil jeg dele mere lidt op i, at jeg kører nogle øvelser, basisøvelser, hvor jeg kører dem tungt, og så vil jeg køre nogle indledes isoleringsøvelser, hvor jeg kører dem med nogle flere reps på. I håb om, at jeg får mere volumen på, for det vil jeg selvfølgelig gerne. Men det kommer ikke af sig selv, så kosten bliver også mere kontrolleret, end den har været før. Men jeg må nok indse, at jeg bliver nok nødt til at tage nogle kilo på igen, fedtmæssigt. Det gør jeg simpelthen den grund til, at jeg skal være sikker på, at jeg er i energioverskud og sådan. Og så vil jeg samtidig holde noget af cardioen, bestemt ikke i den her omfang, som jeg kører nu her under diæten. Men jeg vil i hvert fald holde noget cardio på, men det er lige så meget, fordi at jeg måske er blevet en lille smule afhængig af det, den fornemmelse, det giver. Plus at det er jo optimalt for helbredet. Og man skal også huske, at selvom man dyrker konkurrencesport, så skal man jo stadigvæk leve længe. Så jeg har lidt cardio på, men det er i hvert fald noget af det, at jeg har fundet ud af, at det kan optages at være struktureret, og så kommer man langt. Det var så lidt min tanke om, nu her 16 dage tilbage, hvordan tingene de er gået. Jeg har i bund og grund haft det nemt, synes jeg, men jeg kan godt mærke, at humøret er ikke altid så godt. Der skal ikke så meget til, før jeg bliver pest. Jeg kan godt køre mig selv lidt ned sådan på at være kritisk for mig selv, fordi jeg forventer enormt meget. Jeg har svært ved at falde i søvn om aftenen, fordi jeg forestiller mig diverse scenarier fra, at jeg bliver nummer 18 til jeg bliver nummer 1. Og jamen, der er en masse tanker i hovedet, og plus at jeg vil vende tilbage til skolen, og der også er nogle lektier og sådan noget. Min fokuseringsevne er ikke så god, hvad den har været, men det er sådan set ikke så meget madens skyld, tænker jeg. Det er mest bare det, at jeg har enormt mange sommerfugle at øje med. Jeg er sindssygt spændt. Men det er jo en fed ting, det skal man jo ikke tage fra mig. Altså, det er jo dejligt, men jeg kan godt mærke, at det går ud over resten af min koncentrationsevne. Den er der simpelthen ikke. For jeg lov at falde lidt hen, så er det altså DM. Det handler om inde i hovedet. Det betyder enormt meget, og jeg håber selvfølgelig, det kommer til at gå godt. Selvfølgelig godt det. Altså, det skal det gøre, men man skal være lidt skeptisk. Det er selvfølgelig en masse fantastisk
træne mennesker, jeg kommer til at stille op mod. Og når vi ikke andet, så kan jeg i hvert fald 100% sige, at jeg har gjort mit bedste. Og 2012 er jeg tilbage igen. Forhåbentlig lidt større, lidt stærkere og lidt mere ribbet. Tak fordi du kiggede med.